Velkommen på landet. Her der kører knallerter med udrykningen, åbenbart. Har han nu fået pistol? Nej. Det er bare en luftpistol. Skyder med sådan en lille bitte havl her. Der er ikke særlig meget energi, men mega god træning. Her foran har jeg også et luftgevær. Det skyder selvfølgelig noget hårdere. Men stadigvæk i en kaliber 4,5 mm. Og jeg har nogle gange tænkt på, hvor stor er forskellen fra luftgevær til de forskellige kalibre her. 22 LR, 17 HMR, 223 Remington, 308 Winchester, 300 Winmag og 338 Lapua Magnum. Den her video, der smider vi lige dem her væk. 17 HMR smider vi væk. Da vil jeg koncentrere mig om til at starte med lige nogle skud med mod nogle forskellige mål med luftpistol, luftgevær, for at se energien der. Der kan jeg godt afsløre, bare fra luftgevær op til salonrifle er der stor, stor forskel. Og så har jeg været ude og skyde på nogle vandmeloner, nogle stålplader, nogle forskellige ting og sager, øldåse og sådan noget, med de her tre forskellige kalibre. Filme det for at sammenligne energien. Nogle ret fede klip. Så se med her. Hvad var det for en kaliber, den der? Indi? Kom så! Her! Og så prøver vi sgu en 308 her. Det blev kun det. Men det var fint.
Okay. Den fik jeg så ikke på slow motion, fordi at den havde jeg sgu ikke lige fået.